Hej. Nu vil vi se på vinkelsummen i en trekant. Hvis vi lige tegner en trekant, for eksempel den her, så kan vi sige, at vi har en vinkel hernede. Den kan vi kalde for V. Og en vinkel herop, den kan vi kalde for U. Og en vinkel hernede, den kalder vi lige for W. Så vil vi vise nu, at summen af de tre vinkler er 180 grader. For at vise det, så skal vi først kigge på to ting. Den ene ting, vi skal kigge på, det er, hvis vi har to linjer, der er parallelle. Og hvis vi så tegner en tredje linje, den kan være skrå eller et eller andet, vi tegner den bare her, så vil vi vise, at de to ensliggende vinkler, og det er de to vinkler, der ligger på samme side her, de er lige store. Så hvis vi kalder den ene for U, og den anden for V, så vil vi altså vise, at så er U lige med V. Og det følger simpelthen af, at hvis vi tager en vinkel og parallelt forskyder langs den her skrå linje, så vil vinklen ikke ændre sig. Så vi kan parallelt forskyde vinkel U over i vinkel V, og så vil de være ens. Man kan sige, at det er egentlig en grundlæggende egenskab ved parallelle linjer, og man kunne sådan set også godt bruge det her til at definere parallelle linjer, at det lige præcis er sådan nogle linjer, hvor de ensliggende vinkler er det samme. Det var den ene ting, vi skulle have fat i. Den anden ting, vi skal have fat i, det er det, der hedder topvinkler. Hvis vi har to linjer, der ikke er parallelle, for eksempel sådan her, så vil vi have en vinkel her, den kan vi kalde U, og en vinkel hernede, den kalder vi så U-mærke. Og de to vinkler her, der ligger over for hinanden, dem kalder vi for topvinkler. Og det vi vil vise, det er, at topvinkler er lige store. Og det er egentlig nemt at se, for hvis vi lige tegner en vinkel her, den kan vi kalde V, så kan vi se, at hvis vi tager V plus U, så går vi sådan lige præcis en halv tur rundt. Det er det, der hedder en lige vinkel, eller 180 grader. Så vi får altså, at V plus U, det må være 180 grader. Men tilsvarende, hvis vi gik den her tur rundt, så vil vi have, at V plus U mærke, det er også en lige vinkel. Den er også 180 grader. Så V plus U mærke, det er også 180 grader. Men så er både V plus U og V plus U mærke lige med 180 grader, de i hvert fald er ens, så V plus U, det er det samme som V plus U mærke. Og så kan vi jo nemt se her, at vi kan trække V fra på begge sider hernede i ligningen. Så hvis vi siger minus V, så forsvinder det væk, og tilbage står der, at U er lige med U mærke, eller med andre ord, at topvinkler er lige store. Så det gælder altså altid, at sådan vinkler over for hinanden, de er lige store. De her to ting, det er lige præcis det, vi behøver for at vise noget om vinkelsummen i en trekant. For nu tager vi her i vores trekant, så tager vi lige her og tegner en linje, der er parallel med grundlinjen hernede, og som lige rører vinkelspidsen heroppe. Så vi tegner lige linjen her. Hvis vi så forlænger den linje, der går her, forlænger den op. Ja, da den linje hernede og den røde linje er parallelle, så har vi jo set, at så er ensliggende vinkler ved parallelle linjer lige store, så den vinkel herop, det må svare til vinkel V. Og tilsvarende kunne vi lige forlænge det stykke her, eller det linjestykke her, og der vil vi også have, at vinklen W, den genfinder vi herop, også fordi, at ensliggende vinkler ved parallelle linjer er lige store. Og så har vi desuden, at U, dens topvinkel, den genfinder vi jo herop, og topvinkler er lige store, så den er også U, den vinkel herop. Men så kan vi jo se her, at V plus U plus W, de udgør lige præcis en halv omgang, det vil sige, det er en lige vinkel, eller vi kan også sige, at V plus U plus W,
Det giver altid 180 grader. Så vi har altså vist, at uanset hvordan trekanten er, så vil de tre vinkler i trekanten, det vil altid være 180 grader.